TG Motorcenter. Centret for motorcykler og scootere. Vi har altid omkring 50 nye og brugte motorcykler og scootere i butikken. Og skulle vi ikke lige have det hjemme, som du ønsker, så hjælper vi dig med at få det hjem. Vi holder også auktioner over brugte motorcykler. Næste gang bliver den 3. september hos TG Motorcenter. Vi har et stort udvalg af sikkerhedsudstyr. Tøj, hjelme, støvler, MC-udstyr og styling. Vi bor i Danmarks midtpunkt Middelfart. Du finder os på Mandal Allé 6. Du kan kontakte os på telefonnummer 64 48 14 73 eller på vores hjemmeside www.tg-motor.dk.